at den funktion f af x er differentiabel i x0. Det betyder, at sekanthældningen for f af x minus x0 divideret med x minus x0 går til mod et bestemt tal a. Dette tal a det kaldes for differentieringskvotient af funktionen f af x i punktet x0. Som illustrerer her, så har vi erstattet x med p og x0 med p0. Og når man så får p til at gå mod p0, så ender man til sidst med at få dens hældning i punktet p0. Og dermed så har vi altså funktionens hældning i x0. Efter vi har defineret differentiabilitet, vil vi gerne vise, at funktionen f af x er lig med kvadratroden af x, hvor x er større end 0, eller lig med. Vi vil gerne vise, at funktionen har differentialkvotienten f mærke af x er lig med 1 over 2 gange x0, kvadratroden af x0, hvor x0 er større end 0. Det gør vi ved at tage sekanthældningslinjen og et par punkter og indsætte punkternes værdi i sekanthældningslinjen. Det vil sige punkt P, x0, kvadratroden af x0 og alt det der, og indsætte den, så den ser sådan her ud. Derefter bliver vi inspireret til at forlænge brøken ved at gange med kvadratroden af x plus kvadratroden af x0. Så det ser sådan her ud, både i tæller og i nævner. Dette skaber selvfølgelig en kvadratsætning, som du kan se, som vi ganger ud sådan her. Som du kan se, så er der her plus kvadratroden af x gange kvadratroden af x0 minus kvadratroden af x gange kvadratroden af x0. Så de går ud i hinanden, hvilket efterlader kvadratroden af x i anden minus kvadratroden af x0 i anden, som er synonyme med x minus x0. Derefter forkorter vi brøken ved at lade x minus x0 gå op i x minus x0, så det bliver til 1 over 1 gange x kvadratroden af x plus kvadratroden af x0, som så derefter bliver til 1 over kvadratroden af x plus kvadratroden af x0. Derefter vil vi gerne lade x gå mod x0, så det ser sådan her ud, at f mærke af x0 er lig med 1 over kvadratroden af x0 plus kvadratroden af x0, som er synonym med 1 over 2 gange kvadratroden af x0, og hvor x0 er større end 0. Q, E, D. Jo tak.